Tjener jeg godt. Velkommen på Hessel Arena til Danmarks Serie Herrerne og lokal derby mellem Tjørring Fodbold og Herning Fremad. Efter 8 års fravær er Tjørring IF Fodbold igen at finde i Danmarks Serie. Vi starter med et fravær mod de evige rivaler fra Herning Fremad. Oprykningen til Danmarks Serien blev sikret efter en dramatisk forår, hvor det globale udbrud af covid-19-virusen betød, at alt dansk fodbold blev sat i bero på ubestemt tid. Heldigvis ruller fodbolden igen, og vi sikrer oprykningen til Danmarksserien efter 2 oprykningskampe mod Frederikshavn. Der endte med en sikker samlet sejr på 5-2. Her i den første hjemmekamp på Hessel Arena kan man så byde så kan man nu lige bruge 10 kroner. 10.000 kroner på det der. Ja, det er alligevel billigt. Ja, jo. Velkommen til alle på Hessel Arena. Velkommen til modstandere. Herning Fremad. Come back.
Køring foretager udskiftning. Vi siger tak for i dag til nummer 5, Mathias Andersen. Og velkommen til nummer 13, Simon Møller. Ja, lige nok. Efter kampen kores kampen spiller, som konterer sig af Vip Klinik, og desuden kores kamp detalje, som konterer sig af Uhøjslagter. Det er på Facebook-siden Søren Fodbold. Thomas og...